Opdag HR Panorama, den moderne platformen, som forenkler hele rekrutteringsprocessen, fra at oprette stillingsannoncer til at administrere kandidater. Opret stillingsannoncer enkelt og intuitivt ved at lægge ind al nødvendig information. Publicer stillingsannoncerne dine på ulike jobportaler, som Just Join IT, med et enkelt klik og nå et bredt publikum af kandidater. Kandidater bliver omdirigeret til stillingstilbudssiden direkte i dit HR Panorama-system, hvor de sender en CV'ene sine og automatisk opretter kandidatprofiler, slik at du kan kommunicere effektivt og administrere søgnader. Samle CV'er og mærk rask de, som er egnet for videre behandling. Administrer alle stadier af rekruttering. Følg kandidaternes fremgang på hvert trin. Opret evalueringsskemaer for rekrutterere og ekstra spørgeskemaer for kandidater. Integrer HRP med Staffly og Motta rapporter om kandidaternes egnethed for stillingerne, de søger på. Sæt op automatiske varsler for at informere kandidater om fremdriften i søgnaden deres og oprethold løbende kommunikation med dem. Udveksle dokumenter og meldinger med kandidater. Ansæt en kandidat med et enkelt klik. Kandidatens profil vil blive omgjort til en medarbejderprofil, slik at de kan gå gennem onboarding-processen og signere en elektronisk kontrakt. Rekrutter effektivt og minimerer risikoen for fejlansættelser med HR Panorama. HR Panorama, din omfattende løsning for rekrutteringshåndtering. Prøv os i dag.